Hej med jer. I forlængelse med min store beskrivelse af den her flamencoskærer, så kunne jeg godt se, at det ikke lige så nemt at forklare. Så jeg tror lige, jeg vil vise en, jeg har lavet for noget tid siden, og det er faktisk rigtig, rigtig nemt at lave. Hvis vi ser her, det her, det er et stykke, det er faktisk sådan et stykke pæksrør, man bruger, jeg ved ikke, hvor nemt det er at se her. Det er faktisk sådan et stykke pæksrør, man bruger til vand. Den har jeg lige skåret et stykke af. Jeg har skåret en lille rille. Jeg skal lige tage den her af, så kan vi se. Jeg har skåret en lille rille i begge ender af den. Jeg har taget et ganske almindeligt stykke galvaniseret tråd, har kørt den ind igennem rillen, og har lige snurret den nogle gange rundt om, og ned til den anden ende. Så har jeg sådan en ganske almindelig billader. Den kan så gå på 6 volt og 12 volt. Så har den sådan noget, der hedder hurtig og langsom ladning, og der er en lille smule forskel i strømstyrken. Men som sagt, og som jeg skrev, så er det noget, man er nødt til at afstemme den trådlængde, man har, med den strømstyrke, man sætter til. I princippet kan man bruge et 9 volts batteri. Der skal faktisk ikke ret meget til. Så har jeg taget og sat mine lader, de der klemmer, man sætter på batterierne normalt, dem har jeg sat på begge ender. Jeg tænder min lader her på 6 volt, og så er det egentlig bare at gå i gang. Nu har jeg lige sat et par figurer op på en flamencoplade. Det er bare lige for at kan holde, så pladen den bliver liggende, når jeg lige skal vise, hvad det er, jeg gør her. Så trykker du simpelthen bare tråden lige så stille igennem. Og det er klart, det mere styrke du har, altså det mere strømstyrke, det finere, eller det hurtigere kan du føre tråden igennem. Det der er vigtigt, det er, at du bliver ved med at køre med tråden hele tiden. Du må ikke holde nogen pauser, fordi så brænder den simpelthen et hul. Kan vi prøve at køre ud her? Bopti. Sådan. Så er det lige til at pille ud. Hvis vi måske kan se kanterne, så er det altså, jeg lægger lige strømfætteren her. Det er altså rimelig jævn. Det kan ikke, jeg tror ikke, det kan laves ret meget bedre. Eller, det kan det måske nok. Selv skumgummi kan den faktisk skære. Ja, I må undskylde, det er sgu lidt svært at lige stå både at holde telefon og det ene og det andet. Men vi prøver lige her. Vi sætter tråden på. Det går lidt langsommere i skumgummi. Det skal have en lille smule mere styrke, strømstyrke. Men det går. Kan vi lige kigge? Sådan. Hænger vi lige strømfætteren igen. Og så kan vi prøve at kigge her en gang. Det er rent faktisk også rimelig lige. Så mere skal der faktisk ikke til. Det man jo så lige kan gøre, det er, at man kan bruge et hul, der hvor man nu skal have lavet. Ellers så tror jeg faktisk også, at det er lige meget. Altså hvis man kører ind med den her, og så man laver det, man nu vil lave. I kan godt se, at man kan da køre relativt hurtigt. Det synes jeg da, man kan. Så har man nok noget af det flotte 7-tal, at man kan forestille sig. Det kunne ikke have været lavet ret meget bedre af den samme mand i København i hvert fald. Det var egentlig det, og tak for, at I gav os det med, og håber, at det er noget, I kan bruge til noget. Hej!